Hej alle sammen. I dag skal jeg fortælle et af de mest spændende og fantastiske juleeventyr, I nogensinde har hørt. Det handler om dengang, da Fujia-vennerne skulle ud og tænde julemandens snemaskine. Det hele startede den dag, at Fujierne var ude og gå en tur. Og så lige pludselig sagde Frederik: Drenge, nej, lige gå ud for mig. Hvis ikke der er noget sne, når der ikke er noget sne, skal jeg ikke få noget mad. Og så skal jeg ikke komme ud. Og julemanden ikke kan komme ud. Så får nogle gaver. Nej, drenge. Hvad kan vi gøre? Jeg tror, vi skal løbe en tur. De var så frustrerede, men så lige pludselig fik Thor den bedste idé. Stop! Jeg ved det! Vi går hen og spørger julemanden, hvad der er sket med. Ja, mand! Ja! Ja! Vi gør det! Hvis nu det er, han siger, han ved det ikke. Sådan, jeg får en dræber ham. Det gør vi. Vi gør det. Er I klar? Ja! For helvede, drenge, vi skal fandme finde ud af det her. Vi skal bare lige have fundet mig. Vi skal bare lige have julemanden også. Det er så... Okay, nu finder vi julemanden. Ja, vi ikke finder ham. Så dør vi. Og julemanden... Ja, så er han sgu også færdig, hvis det er fedt. Jamen, hvis nu han er død. Hvis julemanden er død. Så er måske derfor, der ikke er noget Hvad nu? sne, altså. Helvede. Vi må finde ham. Ja. Det er fandme vigtigt, det her, drenge. Ja. Hvad er det her? Nej! Det var noget af en slutning. Vil Jonas overhovedet blive okay? Finder de nogensinde julemanden? Hvem er ham angribe dem? Se med næste gang og få alle svarene.